Så kommer der vits igen, Smuk. Og en af de vits, som jeg tror, eller vi i hvert fald har savnet rigtig meget at lave, det er selvfølgelig Aula beskeder. Og jeg har også en idé om, at I måske også har savnet det. Måske. Samlet det. Savnet det. Er du ved at være klar, Smuk? Fordi så lad os få læst en masse beskeder. Jeg er klar. Hej alle. Jeg vil gerne høre jer, om I synes, jeres legegrupper fungerer. For vi har lige haft Ava Vildes gruppe herhjemme og holdt det op en omgang. Ava Vilde er normalt sød til at lege ret stille, lege og høre efter, hvad vi siger. Men i dag var hun slet ikke til at kende. Ashton startede noget. Gulvet er lava leg, og så sprang de rundt. Selvom jeg flere gange sagde, at puderne skulle blive liggende i sofaen. Vi har købt dem på Louisiana og er ret dyre, men det hørte de nærmest ikke. Hold det op. Så må man gå i IKEA i stedet for. På her, Louisiana. Det var det, der vi ville i sommer, men det kom. Ja. Det er kunstmuseum. Hvad skal vi bare ikke have børn så? Hvis man ikke kan tåle, de leger lidt rundt. Nej, vi har for eksempel vores sofa, har vi jo købt til, at Leica, hun kan brække og skide og pisse lort ud af det. Ja, og ja, vi købte den endda, da vi flyttede ind her. Ja. Og jeg var ikke gravid på det tidspunkt. Nej, så det er jo ikke fordi, men det er jo det der med en indstilling om, at hvis vi får en baby en dag, ja, så er det okay, at der sker ting på den. Yes. Vores legegruppe er slet ikke kommet i gang, men det er også Leo, der står øverst. Og hans forældre inviterer jo aldrig til noget. Shit. Så fik I den nu. Ja, hans forældre kan ikke noget. Hvad fanden er der for noget at sige sådan? Deres forældre, de er jo mega dårlige til det, som vi er gode til. Ja, åbenbart. Altså, børn er vel børn. Kan I ikke bare sende dem ud i haven? Altså, rimelig valid argument. Men alligevel, sende dem ud i haven, det er jo ikke hunden. Nej. Men børn kan jo godt lige være udenfor. Og få noget frisk luft og lege og tumle rundt. Det er sgu ikke sikkert, når det er koldt. Hvem siger, det er koldt lige nu? Okay, det er faktisk sygt koldt. Det er minus 2 grader. Det er rimelig koldt. Ja, det er ikke sjovt. Har I hørt om Lego? Ja. Ikke slug det. Eller propt op i næsen. Nej, det er perler. Er det nogen, der gør det? Ja, det er der da. Ja, det er der. Og hvorfor fucks har I også sådan nogle dyre puder? Ja, hvorfor egentlig? Ja. Hvad sker der egentlig for det? Men igen, hvis de kan lide dem, kan de lide dem. Yeah. Men der skal også bare være, så skal der andet også være tilladt jo. Okay, nu skal vi lige tage det helt roligt. Jeg prøver bare at vende en udfordring i plenum. Ingen grund til at hisse op. Men når det er sådan, man bliver mødt, når man forsøger at have en dialog, så kan du godt se, hvor Aston har sin energi fra. Tror vi melder Ava Vilde ud af legegruppen for nu? Måske vi har bedre held med den næste. DF. Okay, så snakker vi lige om hisse op og energi her. Det var jo ikke helt sindssygt. Og så vildt nok at være sådan. Jeg kan godt se, hvor han har sin energi fra. Ja, hvor fanden har du din energi fra så? Med den besked der. Ja, tag en eller anden godnat til og prøv at slappe af. Ja, det er jo. Og hvis du ikke har nogen, så har vi nogen i vores skab. Du må godt få en. Ikke må få. Nej, du må fandme ikke få en skid. Du må faktisk ikke komme herhjem, fordi Nej. Vi vil ikke have dig i vores legegruppe. Nej, vores legegruppe er meget fed. Vi har Leica. Den er lukket. Og det er bare egentlig godt. Oh, yes. Hun må gerne komme med i vores legegruppe herhjemme næste uge. Der skal vi lave perler. Oh no. Der kom det. Stop it up the nose. Yes. Og man ved bare, at der kommer mindst 3 lægebesøg på at få nogle perler ud. Det har jeg aldrig gjort. Nej, det har jeg altså i... Jeg tror, jo, jeg ved, jeg har sådan prøvet lige at få den der lidt op, men jeg har ikke sådan stoppet den op. Folk gør det også med ærter og sådan noget. Ja, det er sygt. Det er sådan en rødden ært herovre. Man bare virkelig gerne have ting i næsen, nu. Ja, det er sygt mærkeligt. Jamen, det er et hul, så... Så kan Vera måske komme over i Astons gruppe, for hun gider faktisk ikke rigtig lave perler. Så kan vi bare bytte helt rundt her. Altså perler... Omrokering. Omrokering, du. Så bytter vi lige helt rundt ud nu. Perler er nice. Jeg elsker. Ja. Jeg lægger perleplader. Jeg sådan hader det lidt, men stadigvæk elsker det. Jeg kan godt lide, når det lykkes, men min motorik, mærkelige hænder, fatter ikke sådan nogen fine motorik. Du skal bare have de store versioner. Jamen, det er jo... Altså, man vil gerne lege med Lego. Du skal have Duplo, kan jeg høre. Ja, men man gider ikke dig lege med Duplo, jo. Det er jo mega whack. Det er jeg ked af at sige, Smuk, men så er du whack. Det er det hyggeligt. Ja, det er det måske ikke. Det er sådan... Jeg glæder mig faktisk lidt til, at hun skal lege med Duplo. Også mig. Ja, fordi så kommer jeg til at smadre ud i hånden på hende og sige, nu skal du lege med Lego for nu af, fordi Duplo, det er 5 nederne. Vi beholder Duplo for evigt. For evigt og altid. Og det minder mig sygt meget om egentlig... Okay. Ho. Legegrupperne er jo ment til, at børnene kan lege på kryds og tværs, så børnene kan lære nogen at kende, de måske ikke leger med til daglig. Man kan ikke bare bytte gruppe. Sådan er reglerne. Gode regler. Regler er til for at blive og ikke blive overtrådt. Kæft, det lyder som en, der er 50 plus lige nu. Men det var ikke sådan ment, faktisk. Det er du egentlig også. Der er nogle regler, der er til for at blive brudt. Og nogen, der måske er sådan ikke gyldige, eller hvis tiden skifter og sådan alt muligt shit. Okay, det er jo noget helt andet, vi snakker om, men lige nu, ja. Jeg synes fandme, det er en god idé. Altså, at blive i sin gruppe. Ja, fordi at... Og leve med prøv her, du skal ikke være så tryg, okay? Ud og opleve lidt. Ja. Snak med nogle barn. Perler. Der sker nok noget nyt i næste uge. Det går nok. Ja, tag hen og snak med ham, der spiser snegle. Men du også godt kan lide at hende med Duplo. Det er en god kontrast, ikke også? Jo. Så skal man lige smage det hele og lige være med. Ikke sneglene.
Hvorfor? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er jo meget inde i Frankrig. Det er jo det. For sådan en dræbersnegle. Ad snegle. Nej, nu. Nej, Harry Potter. Ad snegle. Men prøv at høre, jeg så det ikke på dansk, okay? Eat snails. Eat slugs. Ja. Au, jeg holder lige langt med at svinge sig med den her trudstave. Du låne en af mine. Har du en? Jeg har hjemmelavet. Ja, det ved jeg godt. Og de er alt med mærkelige. De er faktisk flotte. Ja, jeg synes, det er sådan lidt sjovt. Like, hvis I gerne vil se min tryllestav i næste video. Like, hvis I gerne vil se min tryllestav i næste. Nej, det vil de ikke. Jeg mener den, jeg har købt fra, hvad hedder det? Nå. Dumbledores, skulle jeg sige. Elden Ring. Yeah. Nej, det nej. Wow, vores hjerne er kogt. Ja. Laver du måske reglerne? Om jeg gør. Man på, hvilke regler det er. Hvis vi spiller, hvad hedder det, fisk, så kan jeg godt være, at jeg måske laver regler til min fordel. Kan man det i det spil? Ja, reglerne er, at hvis du får et kort, jeg mangler, skal du give mig alt andet, jeg mangler. Det kan jeg ikke mene. Nej, jeg troede, det hed jorden er giftig. Det hvad kaldte de det? Noget lava, noget leg. Nå ja, det er rigtigt. Men ja, det er sgu da rigtigt. Hvad fanden er det problem med det? Udover, hvis man har mega dyre møbler, åbenbart. Elsker jorden er giftig. Ja, det var også faktisk ret fedt. Ja. Det kan jeg godt lide. Skal vi lege det nu? Lige okay. Jeg kan finde nogle ting frem, så vi kan hoppe lidt. Det vil jeg faktisk gerne. Okay. Det gjorde det. Det var så dumt. Ej, baggrunden. Ja, nå, det var den sidste her. Så kommer vi til gengæld videre til det andet. Kage. Til gengæld gør smuk. Jeg synes, kage er mega overvurderet. Othello-lagkagen er froderen, og noget helt andet, som også er froderen. Jordbærtært. Jordbærtært. Skriv lige ned i comments, hvad er jeres yndlingskage? Hej alle. Forleden blev der delt fødselsdagskage ud i klassen, og Billy kunne ikke lide den. For nedtur for Billy. Jeg synes, det er mere til for dem, der er kommet med den. Nå ja. Han kan ikke lide den. Den der mor sidder bare og læser det. Ja, bare sådan, det var dårligt. Ja. Og det var der i øvrigt flere af de andre, der heller ikke kunne. Okay. Mener du det? På lige at... Okay. Okay, René. Har du måske selv snakket med... Yes. Billy har taget med hjem til sin far. Far, smag den her. Den er fucking dårlig. Nej, det siger man ikke inden. Banner man ikke. Nej. Men minder man lærer dem det. Jeg synes, vi lige alle sammen skal huske på at dele noget ud, som de fleste kan lide. Det er jo lidt synd for børnene, og også for fødselaren, når der sidder flere og ikke bryder sig om det, der deles ud. Lad være med at tage sådan risky ting som en kage. Dumle slikpinde, sikker vinder. Jeg skulle sige, hvad blev der dumle slikpinde? Men igen, de sad i tænderne, ikke? Jeg kan faktisk helst ikke have det. Og heller ikke flødeboller, faktisk. Så skal jeg nok spise dine. Så ja, jeg gav dem faktisk altid væk lidt. Det var gulerodskage med ostecreme. Det er en super almindelig kage. Altså, det lyder virkelig nasty. Det lyder super nederen. Ja, men jeg ved til gengæld, at den smager faktisk rigtig froderen. Ja, men det der ostecreme, kan man sådan skrive noget andet? Ja, det er sikkert, fordi de får at vide, hvad det er. Så allerede, hvis du siger til et barn, det her er gulerodskage med ostecreme, så er de allerede sådan, Ja. Men måske ikke så børnevenligt, vel? Hvorfor bagte ikke bare en chokoladekage? Det kan alle børn lide. Ikke alle. Nej, jeg vil faktisk hellere have gulerodskage. Hvis jeg lige skal vælge. Ja, fordi at alle andre tager altså, chokoladekage med. En chokoladekage kan godt blive sådan lidt tør. Ja, ja eller tør. Ja, sådan her. Sådan. Hvor man bare ved, man skal have vand. Kan jeg godt huske i folkeskolen? Er der noget saft? Ja. Min drikkedunk. Den er rigtig god. Nu er det Elios yndlingskage, så synes han skal have lov til at have den med. Nej, Elios, du bliver pillet ned for hårdt nu. Selvfølgelig skal han have lov til at have den med. Så kan han æde den hele selv, hvis de alligevel ikke kan lide. Hell yeah. Okay, men nu skal alting jo ikke kun handle om ens eget barn, vel? I kan jo godt tage lidt hensyn. Billy var virkelig ærgerlig over det. Okay, men så må Billy fandme lukke røven og så tage hjem, og så få dig til at spise. Ja. Eller lave en kage, okay? Ja, fordi det skulle jo ikke handle om ens eget barn, vel? Nej. Vel, René, Cora sagde, at hun virkelig godt kunne lide toppen. Så næste gang kan I måske bare lave en anden kage, og så samme topping. Ostecreme på en anden kage. Hvad for en kage skulle det være? Det kan man ikke. Jeg kan ikke lige forestille mig, hvad det skulle være. Heller ikke mig. Da Rio havde fødselsdag, delte han knoppers ud. Det var super nemt. Så skal man have sådan en 3-pak hver. Ja, men man kan også få en 8-pak. Kan du huske det? Hver? Nå, hvor er det ud af fryderen. Men faktisk, knoppersen er faktisk meget nice. Jeg forstår i det hele taget ikke det med at dele ud. Kan I ikke bare nøjes med at synge? Nej, det var det værste. Det var det nederen, vi skulle have fødselsdag. Præcis, derfor elsker jeg fødselsdag i sommerferien. Ja, det er sådan, træls. Og det lyder som en, der ikke gider at kan magt at tænke på, at ture skal have noget med. Otto kunne rigtig godt lide ul. Ulrød. Jeg kan godt lide ulrød.
Ulerodskage. Otto kunne rigtig godt lide ulerodskagen. Men herhjemme har vi også altid gjort meget ud af at eksponere ham for en masse forskellige smage, samt videregive en åben og nysgerrig tilgang til mad, han ikke kender i forvejen. Det har heldigvis gjort, at han ikke er spor kredsen overhovedet. Måske I andre kunne med fordel introducere ulerodskage i hjemmet lidt oftere, eller måske bare lære jeres børn at smage på ting. Det er bare et godt råd. Det virker for os. Okay. Hold da op. Kæft et dårligt råd. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. The basic knowledge. Du skal ikke fodre dine børn slik hver dag, bare fordi de godt kan lide slik. Men slutter af på sådan en rigtig... Så det er en lige hovedet. Klippe, klister og smøden. Det lyder hyggeligt. Min Y-dag i skolen. Ja, det var... Altså, jeg kunne huske i sådan i børnehaven, hvor man sådan havde sine bedsteforældre med til klippe, klister dag. Åh, det har jeg aldrig prøvet. Nej. Der gik du glip af noget. Det er en rigtig jydeting, kan jeg love dig for. Men i klippe kister, det er i hvert fald sådan en rigtig juleting. Men føj med den lim der. Ja. Limstiften. Det er sådan helt... Der altid var på borerne. Det var alle vejen. Hej alle i første A. I må meget gerne sætte kryds i kalenderen fredag den 24. november. Her skal klassen holde julehygge i dag, hvor vi klippe klister og pynter klasseværelset fint op til julemåneden. Medbring gerne limstift, saks og tusser. KH Annette. Glimmerlin og venstrehåndsaksen. Ja, vi husker. Ja. Vi husker. Det kan være, der faktisk er noget med tusser nu. Vi har haft en glimmerlin, vi har haft saks. Spændende. Hej Annette. Kan I ikke flytte til ugen efter? Vi skal i sommerhus lige den dag, og Celeste elsker bare juleklip. Det vil hun super gerne være med til. Okay, måske kunne man så bare lige holde den dag derhjemme så. Sådan, yeah. Det var ærgerligt. Det er vi sgu kede af, men vi hiver det frem på spisebordet. Ja, vi gør det bare i sommerhuset. Kunne det være lidt hyggeligt? Det kan sgu ikke ligge ugen efter. Så er de jo allerede halvvejs inde i måneden. Og de går på ferie den 15. i 12. Så kan de jo dårligt nok se på det, de har lavet. Okay, fair nok, men chill. Lige giver lidt ned. Hej Annette, Franco får limpistolen. Nej. Limpistol. Shit. Det er varmt. Limpistolen med. Vi har ikke lige andet liggende herhjemme. Og den virker også meget bedre. Ja, det gør den vel. Det er farligt. Det er fordi, at det er meget varmt, det der kommer ud. Så derfor virker den rimelig godt. I første klasse, det tror jeg, er en rigtig dårlig idé. Det er varmt. Dejligt med juleklip, men kan I ikke klippe noget andet end juletræer i år? Sidste år var det virkelig svært for Sea at klippe alle de takker. Sådan en saks kan godt være lidt svær at håndtere, når man er lille. Og hun vil jo bare gerne have, at det bliver pænt. Mm. Men så må du fucking lære et barn, at det er også okay at klippe noget grimt. Og når man går i første klasse, så kan man ikke kende forskel på pænt og grimt. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Sådan en lille unge, der klipper sådan her. De tænker, godt. De er bare glade for, at de får lov til at klippe i noget. Jeg tror godt, de kan se, om det er helt fantastisk eller lidt dårligt, ikke? Det tror jeg ikke. Og hvor svært er det at klippe? Det tager jeg ikke engang svare på. Måske I også kunne lade være med at lave guirlander. Det er virkelig en træls ting at få med hjem. Word. Det skal jeg ikke have noget af herinde. Hvorfor? Det er pis. Skal jeg hænge ned i hele loftet? Jeg flytter. Får de allerede ferie den 15. Fuck, man. Der er en, der ikke vil have sit barn hjem. Ja, men også bare sådan, hvad er gået galt? Hvad er gået galt? Der er kaos. Ja, ja, hvis jeg ikke selv er fri. Ja. Så er du sådan alene hjemme, part 5, eller hvad fanden mange af de her film, vi har lavet. Åh, ja. Nora tager glimmerlin med i 14 farver, men de andre børn må altså helst ikke bruge det. Det er ret dyrt. Shit. På tænk, hvis det hele sådan storyline stammer fra det her juleklippe klister. Skal de så slet ikke have noget undervisning den dag? Det synes jeg måske er lidt lang tid at klippe klister. Kan I ikke bare gøre det i den første time? Ja, okay. Okay, på en time kan jo ikke nå noget. De er jo børn. De børn, men de skal da fandme lige... De bruger en time på at klippe bare et lille mønster. De bruger en time på at formulere en sætning nogle gange. Præcis. Hej. God idé med juleklip, men jeg synes, det er rigtig synd for planeten. Og dermed børnenes fremtid. Hvis skolen køber karton og papir ind til den slags, vi har faktisk ikke uendelig regnskov. Kan I klippe det i genbrugspapir? Det kan også blive rigtig fint. Vi giver dem i hvert fald en stak aviser og reklamer med, som Ellen skal klippe sit i. Og hun skal i hvert fald ikke bruge noget glimmerlim. Vi prøver at lære hende skønheden i det simple. Brilliant. Altså, der er jo ikke nogen, der siger, hvad der bliver klippet i. Nej, så længe det ikke er fingre. Det kunne jo... Men hvis man synes, går så meget op i det, der jeg gør, wow. Hvorfor har man så overhovedet reklamer derhjemme til at starte med? Ja, og aviser. Meld det fra. Ja, så meld det lort fra. Stop med en sejn er god, og det bliver vi nødt til at gøre nu, Smu. Tak fordi du har været med. Sikke en... Tak fordi du har været med på vores fælleskanal. Tak fordi I så med. Husk at like videoen, skriv en kommentar ned under, og så ses vi forhåbentlig næste gang. Vi ses.